Allenborg er en produktionsvirksomhed, som ligger i Hasle på Bornholm. Vi er 75 ansatte. Vi producerer internt løftemateriel, halvløfter i lakeret, galvaniseret og rustfri udførsel. For at sikre, at vi også har smed i morgen og i overmorgen, jamen, så gør vi jo en ihærdig indsats for at have så mange elever, som det er overhovedet muligt til at. Uanset antallet ansat i virksomheden, så lægger vi mellem 8 og 12 elever hele tiden. En af de initiativer, vi har, det er jo et samarbejde med campus, hvor vi forsøger at spotte eleverne på et tidligt stadie. Derfor så er vi også derude ugentligt og besøger campus for at se, hvad er det for nogle nye, friske unge mennesker, der er på vej, og er der nogen, vi kan bruge. Vi er jo nødt til at investere i robotter og ny teknologi. Og det er jo der, vi har behov for de unge mennesker til at hjælpe os med at håndtere det udstyr. Så prøver vi jo at lave en kontrakt tidligere i forløbet. Og det betyder, at de unge mennesker de får en løn tidligere, end de faktisk burde. Ja, helt klart, at den opfattelse, det er en god arbejdsplads. Ingen tvivl om det. Det kan vi se på de ansatte og hvor længe det bliver her.